det lugter meget hvidløg. Ja, enormt spændt på, hvad der sker i dag. Ja, det kan måske godt være, at Kirsten klager lidt med det. Altså, det er det første, jeg har dumpet i mit liv. Det er det værd, at jeg desværre skal bytte på min lejlighed. Hej, hej. Vi er tilbage på Aarhus Universitetshospital. Jeg skal donere blod i dag. Jamen, jeg donerer jo blod samme årsag som alle andre. Fordi der er gratis snacks og sodavand, hvis man gør det. Så hjælper man andre mennesker. Det er en total win-win. Der er andre folk, der får noget, de har behov for, og jeg får noget, jeg har behov for, i form af snacks og cola. Hvor kender vejen? Det er lige herinde. Det er derfor, jeg er her. Nu er der cola. Kan man jo stå og nyde det, mens man venter. Goddag. Så er vi tilbage. Ja, andet semester begyndt på nu. Skal I også i lab nu her? Dejligt. I dag skal vi lave vores pilotforsøg til vores projekt andet semester. Så nu skal vi prøve en masse ting af og se, om det, vi har tænkt os, fungerer. Nu har jeg mange badlads. Kan vi have en mere deri? Ja. Hvis I andre så også gør det, så... ja, så burde det være nok. I dag der skal vi opvarme med hvidløg og se, hvorvidt længden af tiden at opvarme ved har påvirkning på, om den får dårligere egenskaber til at bekæmpe bakterier, for eksempel. Så det er det, vi lige skal finde ud af lidt i dag. Der er meget stram tidsplan, så det skal bare fungere. Det lugter meget hvidløg. Ja, puha, ja, det bliver så godt, når man går herfra. Men så længe Kirsten gør det, det kan ikke lugte. Det kan måske godt være, at Kirsten klager lidt med det. Jeg er enormt spændt på, hvad der sker i dag. Altså, jeg vil ikke lyve, det gør lidt ondt. Nå. Men man kommer så hurtigt over det. Overstrækker jeg lige lidt her. Ja. Jeg skal jo af igen, det ved jeg godt. Ja. Men så lægger jeg dig lige stille ned. Jeg kan mærke, at jeg er lidt tumulsk. Jeg har jo startet på andet semester. Jeg kan mærke, at det er et kemitungt år. Så det, at jeg ikke har haft kemi selv, det er ikke godt for noget. Men det er fint. Jeg kan sagtens administrere det. Der er bare nogen, der har det lidt nemmere ved det, fordi de allerede har gennemgået nogle enkelte af tingene i gymnasiet. Tusind tak. Så bliver man passet og plejet og kan få snacks. Men god samvittighed, det er jo det bedste af det hele. Det er snacks, en sygeplejerske opfordrer en til at spise. Det skal man ikke sige to gange. Vores forsøg baserer meget på, at vi har den rigtige tid til de rigtige ting. Så det handler om at lige få det timet godt, alt det her. Det er der sådan en stor forskel fra den tilgang, vi har til andet semester. Det er med, at man skal ikke lære hinanden at kende på samme måde, som i skulle første semester. Nu kender man hinanden, og har en anden tryghed ved hinanden. Først i mit arbejde er dårligt, Lærke. Jeg ved det godt. Nej. Ej, jeg skal muligt starte, så jeg skal jo stå og snakke det hele. Du er også kvinde, jo. Det kan du da godt, Mathilde. Jo. Det går ikke så hurtigt. Ej, som kunne sige, jeg har lige lidt en hård dag i dag, eller stå og pjat og lave sjov, som man gør en gang imellem. Men der er meget mere mulighed for at fokusere på det faglige også, synes jeg. Ej, hvorfor er de små? Helt klart lige kørt niveau mere på i forhold til fagligt. Jeg vil heller ikke sige, at det er helt nemt, men jeg samtidig også bekræftet, at det der noget, jeg gerne vil, vil jeg dejligt. Det der med et fedt udlag, det er altid til fortolkning, når man sender opskrift. Et fedt udlag? Ja, det er, jeg læste tre. Nå, hvad siger tiden? 20 sekunder. 20 sekunder. 1 kassel. 2 kassel. Ui, det bliver hårdt. Her første semester, der havde jeg en eksamen, hvor jeg skulle op i programmering og numeriske metoder. Og jeg følte egentlig, at jeg havde ret godt styr på det, og så gik jeg bare fuldstændig kold ind til eksamen. Jamen, jeg kunne ikke få noget brugbart ud af mig selv eller noget som helst andet, og så dumpede jeg så den. Jeg vidste jo godt, da jeg var derinde, at det ikke gik sådan vanvittigt godt, så jeg var allerede klar på den. Nogen har en off day, nogen har et off liv, for at citere Tobias Rahim. Altså, det er det første, jeg dumpede i mit liv. Det er sådan lidt underligt på en eller anden måde, men på en eller anden måde er det også rart, at man ligesom har brudt den lange smør, man havde kørende med det. Men det er selvfølgelig ærgerligt, at jeg skal op til den mere eksamen. Det gør jeg lige, at alting bliver sådan lidt krøllet sammen og bøvlet, og der er lige det mere, der skal læses op på. Men jeg tænker godt, jeg kan se mig ud af det. Jeg er stadig godt menneske. Nu gør jeg det her. Det må min kære lektor så se på i stedet for at tænke. Hvordan kan vi gøre noget ondt mod ham? Hvordan kan vi lade ham dumpe, hvis jeg er så rar og sød? Tænker lige, at lave det. Jeg havde nok tænkt, at skulle op til lidt på forsøg nu her, og hvordan det er gået. Det er, vi lavede vores pilotforsøg lige før påske. Men ja, der er lige sket noget undervejs. Det ene er, at jeg desværre skal blive på min lejlighed. Min udlejer ringer til mig fredag aften. Og jeg tror lige først, at jeg havde blivet ved, når vi skal skifte ud i lejligheden. Men han fortalte mig så, at han var selv en lejlighed. Der leger jeg ham,
og jeg derfor skal være ude i juni måned. Jeg skal lige pludselig ud og lede efter nyt sted at bo, og forhåbentlig flytte noget andet lige midt i eksamensperioden. Ikke noget, jeg lige havde regnet med, at jeg skulle godt tænke over. Det var lidt et chok, men det er jo ikke nok af det. Så må man bare finde andet sted, ikke? Det er jo super. Jeg har nogenlunde, tror jeg. Det er jeg lidt bekymret over. Det kan godt være, at i sekund jeg rejser mig op, at jeg så bare jogger over mine egne tæer. Nej, det gik. Jeg husker lige at tage et stykke chokolade på vejen. Ja, selvfølgelig. Ja. Tak for det. Hej. Hej. Altså, det er jo så jeg ikke falder om. Det er jo ikke andre årsager, jo. Så. Ham der. Det er dig. Han er super rar og flink, ham der. Fordi han er åbenbart han er bloddonor. Han har gjort noget godt for andre, så. Nå, det er snortræksystem. Det er okay, jeg må gerne gøre dumme ting. Jeg har ikke så meget blod i kroppen. Fremtidsingeniør damer her. Yeah. Det er jo mest sjovt at køre med blink. Der har man virkelig fået stemning derinde. Den er ikke lidt skæv. Det er min nye lejlighed. Hold da ferie. Ej, og jeg nyder bare det her fuldstændig.